Velkommen til TV Kronjylland, hvor vi er trukket på Honda Park, og vi har trukket Glenn Meyer ned i en lille stol her, fordi vi skal jo selvfølgelig snakke om motocross. Ja da. Ikke? Og du er jo selvfølgelig en af de her unge, håbefulde kørere, som meget gerne vil køre VM. Det er i hvert fald det, der er drømmen, inden vi når dertil. Glenn, hvordan startede alt det her for dig? Altså, jeg kan selv huske dig fra, at du var ekstern tobak på en skilling. Ja, det startede jo for længe siden. Min far han har selv kørt cross og kørt cross, og han gik og hjalp lidt en, der hed Finn Willersen. Jeg tænker, mange crosskører kender FV Tuning, så gik jeg hjælp lidt der, og han gik og pressede lidt på, om han ikke skulle have en 50 med hjem til mig. Og efter han havde fået overtalt ham efter, jeg ved ikke hvor mange gange, så tog min fatter jo en 50 med hjem, og så startede det egentlig der rundt om huset. Og, altså, hvad kan du huske fra dengang? Hvad var glæden ved det? Ja, jeg kan jo... Så de første minder, jeg kan huske, det er udefra. Jeg startede ude i Grimhøj og kørte sammen med Michel Jørgensen og hans søster, og bare, du ved, man hyggede jo bare og kørte og legede i mellemtiden, ikke? Og det er jo bare fællesskabet. Det er jo også det, man kan lide nu, ikke? Og det der også bringer rigtig mange ud på crossbanerne, det er jo fællesskabet. Men lige præcis det der med, fordi jeg ved også, der er mange, der snakker om hele tiden, det skal være for sjov, vi kører. Glemmer man nogle gange det i processen, eller hvad? Ja, det kan man godt. Det har jeg da også selv tit gjort, og gør det stadigvæk nogle gange, hvor man fokuserer lidt for meget på resultaterne, og hvad man skal gøre for at blive bedre, end egentlig bare at have det sjovt at tage ud og gøre det, fordi man elsker det, fordi det er egentlig der, man kører bedst og kører mest frit og hurtigst. Jeg er lidt sjov, nu sidder vi her på en træningsaften, det er en torsdag. De ræser rundt ude på banen. Du har selv lige været ude at køre, og vi kommer til at se nogle videoer også under den her film, som vi laver nu, ikke? Men følelsen af at være på en crossbane, som du selv siger, det er jo dine kammerater, der er herude. Ja, altså størstedelen af mine venner, de kører cross eller stammer fra cross, ikke? Og man bruger jo, altså nu går jeg på arbejde, og så når jeg er færdig med at arbejde, så træner jeg eller ude på crossbanerne og snakker mødes med mine kammerater der, ikke? Og sådan var det jo også førhen. Når man var færdig med skole, så var man ude på en crossbane, og så det kommer sgu lidt automatisk. Det er der hele ens omgangskreds er. Men har du nogensinde det her med, hvis man har tænkt på, at man måske skulle stoppe karrieren, så er det jo et eller andet sted også din identitet, der bliver fjernet? Jo, helt sikkert. Og jeg har også selv tænkt over det lidt, altså hvis det var, man stoppede, ikke, hvad man så skulle gøre, ikke? Og jeg tror det stadigvæk, jeg vil aldrig kunne stoppe og så bare sige, nu kommer jeg aldrig på en crossbane mere, fordi at det skulle for fedt til, hvis om så jeg stoppede, så vil jeg da stadig ikke se mig her på Randers en gang imellem og ude til løbende, fordi det er jo det, man elsker. Fordi det er sjovt det der med, at det bliver ens identitet et eller andet, og man kan ikke forklare, hvad det er. Når først du bliver bidt af den her bacille, så ligger det bare latent i blodet, ikke? Jo. Vi ser jo din far stadigvæk herude, ikke? Og han tager, så nu, når der er pause, så skal jeg ud og køre på Glenn, så skal jeg ud og køre igen. Han kan jo heller ikke være tidligere gammel junior Danmarksmester. Hvor vigtigt har det været for dig? Fordi nu kan jeg jo se, at du stadigvæk snakker rigtig meget med din far om forskellige ting og opsætninger og så videre på crosseren. Men hvor vigtigt har det været at have en far, som vidste, hvad det drejede sig om? Sindssygt vigtigt. Altså min far, han har ikke nogen høj uddannelse. Han er lastbilmekaniker, og min mor, hun er sådan set førtidspensionist, så vi har aldrig haft nogen haft røven fuld af penge, og min far, han har jo kunne det hele selv. Altså han kan skrue alt i motoren, skille ind og samle den og affjedring det hele, så på den måde har det jo været en kæmpe fordel på det punkt, når man ikke har haft fordelen på det andet punkt, ikke? Så han har jo altid kunne hjælpe til med det, og har lært mig det lige fra, lige snart jeg kunne, har han lært mig at skrue cyklen, gøre den klar til træning og imellem træningerne, og så også bare fordi han har jo selv kørt på et okay højt plan, ikke kun for sjov, ikke? Så han ved jo godt, hvad der skal til, og også med opsætning af cykel og alt det der, det snakker vi jo altid sammen om, og han er med til at guide mig hen i den rigtige retning nogle gange, når jeg ikke selv lige kan finde ud af det. Altså nu siger du det jo egentlig selv, Glenn, det her med økonomien i det her. Det er jo ikke økonomien, det er en kæmpe del af det her. Det må vi bare sige. Du kan have passionen og ambitionen og talentet og så videre, men det er stadigvæk også pengene, der bærer der et stykke hen ad vejen. Ja. Hvordan har I gjort det?
For jeg ved også, du selv er ude og banke på døre og så videre. Ja, altså... Jeg har sgu været rundt med mange hundrede sponsorflyers, og jeg må sige, altså der er sgu ikke ret mange, der byder på. Det er sgu svært, og især inden for motorsport, ikke? Og motocross, som ikke er så kendt, og folk de ikke, hvad kan man sige, er så vilde med, fordi det larmer jo, og det ene det andet, ikke? Så det er jo sindssygt svært, og jeg ved jo, det har været svært også for mine forældre, ikke? Og min far især, fordi han har jo brugt alle de penge, han har tjent på crossen, ikke? Og sikkert også mere til nogle gange, og nu er det lidt, hvad kan man sige, mig, der arbejder og bruger alle mine penge på det, og også mere, end jeg har nogle gange, og sådan, det er jo fordi, man elsker det, og hvis man ikke har brugt det på cross, så har man nok brugt det på en anden. Altså, når vi snakker om det her, Glenn, så hvornår finder du egentlig ud af, at du har et talent inden for det her? Det gør jeg nok sådan rigtig i 2012, tror jeg, hvor jeg kører på KTM. Jeg har lige skiftet fra Yamaha til KTM 85, og min løbscykel, det er en fra året før, fra 11. En brugt en, min far han fandt i Holland, og min træningscykel, det er en fra 10, så det er ikke det nyeste materiale, jeg kører rundt på, og jeg kvalificerer mig til EM-finalen i England, og Adak Junior Cup, der ligger egentlig 3'er ind til sidste afdeling, hvor jeg ryger af og bliver skadet, ikke? Men ellers så ligger jeg og kører med helt i toppen der på noget gammelt materiale, og bare vi kører ud helt selv, ikke noget team. Jo, vi havde hjælp fra lidt sted væk fra Forracing, dem der var med ind over det. Det lukkede året før, men dem der var med ind over det hjalp mig også hjalp til lidt det år, ikke? Så vi havde lidt støtte, men ellers så gjorde vi det hele selv. Men det er jo egentlig også, altså man kan sige, at man er nødt til at få hjælpen, men det har vel også sin charme, det der, man kommer på noget lidt ældre grej, der er skruet ordentligt sammen, ikke? Jo, det gør det. Det giver i hvert fald noget motivation, når man så kører fra dem, der holder på deres helt nye grej, ikke? Og det er en gejl efter det andet, ikke? Tunet op over begge ører, og så man kommer på sin gamle cykel der har kørt 50-60 timer, så det giver da en god følelse indeni, men selvfølgelig drømmer man da om at holde på det, de holder på, fordi man tænker jo altid, hvad nu hvis, ikke? Og det gør jeg jo stadig ikke. Altså, der er jo heller ingen tvivl om, at du kører stærkt, når du kommer ud over Danmarks grænser. Fordi faktisk i en relativt tidlig alder, der vælger I jo faktisk egentlig at køre pænt meget i udlandet og mindre i Danmark. Hvorfor valgte I egentlig det dengang? Når man også tænker på, hvad det koster at køre til udlandet. Ja, altså det var i 2009, jeg var lige rykket op på 85, og min sponsor der, Intertank, som også sponsorer mig stadigvæk, fast sponsor, han siger, om han ikke lige skal hjælpe med nogle ture til Holland, så jeg kommer ned og kører noget hollandsk mesterskab og prøve kræfter lidt med udlandet, og det hjælper han så at hjælpe med, eller vælger han så at hjælpe med, og vi kan komme derned og køre, og det rykker mig helt vildt meget det år. Altså jeg tror jeg startede med at blive uden for top 20, 24-25 stykker, og jeg kan huske, at min far har fortalt mange gange, at på vej hjem sagde, at jeg ville blive top 10 sidste år, og det endte jeg også med til sidste afdeling, blev jeg 8-9 stykker, så jeg rykkede mig lidt. Hvad kan du så bedst lide at køre på? Nu snakker vi Holland, det er jo meget typisk sandbaner. Men man kan sige, at det ikke næsten 80% af de til VM, det er næsten hårde baner. Jo, altså for mig, jeg kan både lide sand og hård. Altså selvfølgelig lige nu tror jeg kører bedst på sanden, fordi det er det, jeg ligger og træner mest i. Men hårdbane, det kan jeg lige så meget, men det er lige så meget, at jeg lige skal have trænet noget mere i det. Og det er lidt svært herhjemme, når man så kommer til udlandet og kører på de baner. Hårdbanen, de har dernede, der skal man... Det skal man træne lidt mere i forhold til med spor og hvor kuperede banerne er dernede, man kan møde dernede, ikke? Så for mig er det sådan lidt hip som haps, ikke? Men, hvor gammel er du nu, Glenn? Jeg er 23. Ja. Hvornår har man sin bedste alder i cross? Hvor man føler, man ikke kan flytte sig mere? Det ved jeg ikke. Jeg tror ikke, jeg er noget der til nu. Nej. Jeg ved det ikke. Hvad er det, du kan flytte på stadigvæk? Ja, mig selv. Altså, jeg kan jo flytte meget, både fysisk, ikke? Og lige nu ligger jeg og kører på en 3,5, hvor jeg kører 2,5 før, og lige skal vende mig til 3,5 og køre mig ind på den, og måske lidt til næste år
overveje lidt at komme på 4,5'eren, ikke? Så der er jo også en masse læring og masse ting, jeg kan rykke mig med der, og teknisk og det ene det andet, så der er altid noget, og hver gang man er ude at køre, så for mit vedkommende tænker jeg altid, om der er et eller andet, jeg lige kan gøre lidt bedre, eller komme lidt hurtigere rundt her i det sving. Er det specifikt det der med, at man kan jo altid bare brænde noget benzin af og ligge og høvle rundt derude? Kommer du altid med et specifikt formål? Man kan sige, hvis du træner op til et løb, og du skal køre sand, jamen fint, kører man selvfølgelig ud og træner på en sandbane inden. Er der så nogle bestemte ting, du tænker, det skal jeg lige huske at have fokus på her i træningen? Ja, det er der altid. Hvad kan det være? Lad os sige, for eksempel sand er mit fokus kan være, at jeg skal finde godt flow og holde farten op og ikke lave for mange stop i svingene. Og ikke gear og holde drev i den og de der ting. Lige præcis. Ja. Og nu igen, ligesom nu, da jeg kom på 3,5'eren, det er jo også, at jeg skal huske det der med at holde den lidt højere i gear, ikke køre den så langt ud i gearne. Fordi den trækker lidt voldsommere, så hvis jeg kører for lave gear, lidt ligesom på en 2,5'er, så rykker jeg mig selv i stykker, og det er for hårdt at køre sådan. Men det sjove er altså, fordi du er 23 og stadigvæk kendetegnet som en ung motocrosskører. Du er meget stålsat og meget sikker på dig selv og på din karriere og hvad der skal ske. Altså du tager meget ansvar selv, virker det til. Ja, altså det har jeg lige fra jeg kan huske, har jeg skulle tage noget ansvar, ikke? Og min far lært mig, at hvis jeg skal ud og køre noget udlandsk, altså til næste år, så skal jeg ud og finde de penge, eller ud og finde nogle sponsorer, fordi han kan ikke betale det hele selv, ikke? Og så kommer ansvaret jo lidt af sig selv, og også det med, at ligesom nu, der står jeg jo for meget selv, og man har en masse sponsorer bagved sig, så man automatisk starter ansvar på en, og det må man jo bare leve op til. Men hvordan er det med det der ansvar, som du har over for sponsorer? Er du god til at oversælge? Der er jo nogen, der går ud og siger, at jeg vil være verdensmester. Ja. Og så sponsoren smider penge i det. Hvor realistisk er du? Jeg er forholdsvis realistisk, altså. Hvad siger du til dem? Jeg skal have nogle penge. Jeg er fattig. Ja. Jeg skal have nogle penge. Ja. Ej, men altså. Det ved jeg ikke. Altså, det er svært det der, ikke? Fordi at, jeg kunne godt gå ud og fyre en løgn af og love dem guld og grønne skove, ikke? Men så det kan jeg ikke få mig selv til, det gør jeg sgu ikke. Altså, jeg plejer at skulle fortælle det sådan, som det er, ikke? Og hvad mit mål er, og hvad jeg kan tilbyde dem, og hvad jeg regner med, at de kan få ud af det, ikke? Og det er jo ikke det store, man som sådan giver tilbage. Det er jo for det meste de sponsorer, jeg har, det er jo nogen, der gør det, fordi de godt kan lide sporten og lide mig, ikke? Og har lyst til at støtte op om det. Og det er jo sindssygt glad for. Men husker du at nyde det? Altså man kan sige, at det er lidt lige nu for dig living the dream. Og tænk på, når du en gang stopper med cross, og så ligger man hjemme i sofaen om aftenen og ser Netflix, eller hvad man nu sidder, og det hele bliver bare kedeligt. Altså lige nu, der ligger du og kører Europa rundt, du træner, og ved godt, at det kræver lidt penge og så videre, ikke? Men du lider jo ikke nogen nød som sådan, kan man sige. Man kan altid bruge flere penge i en motorsport, det er der ingen tvivl om. Men husker du at nyde det her? Ja, det du gerne vil. Det gør jeg da, men jeg vil da også sige, altså det er ikke... Man lever ikke altid drømmen. Det er ikke fordi, at jeg vågner hver morgen og glæder mig til, at jeg skal ud og løbe eller cykle eller ud og træne og du ved, cykler på arbejde og cykler hjem, og så når jeg kommer hjem, så kører jeg ud til mine forældre, ikke? Og så står jeg og skruer crosser der i et par timer eller 3 nogle gange har jeg gjort, ikke? Og så er det hjemme og på i seng, ikke? Så det er hårdt nogle gange, det vil jeg ikke lyve om, og der er det tit nogle gange, hvor jeg har tænkt, om det er det værd, ikke? Og hvor man bare lidt for at grave sig selv ned i et hul, men lige snart man kommer ud og kører, og det går godt, ikke? Så ved man jo, hvorfor man gør det. Altså det her med, du har jo deltaget i den her VM-serie i nogle af afdelingerne her i år i 2,5-klassen. Hvordan kom det i stand? For det var noget med, at der var nogen, som ville lave noget video med dig og så videre. Jo, der var nogle hollændere, der skrev til mig sidste år, og de vil godt hjælpe nogle privateers, som det hedder, altså private, nogen der selv kan ud til det og står for det selv, ikke ud til VM'erne. Og de vil godt hjælpe med 5 afdelinger af VM, og så fik jeg selv stablet nogle sponsorer sammen, og der var nogle gode sponsorer og flinke mennesker, der kontaktede mig og vil hjælpe med nogle afdelinger, så jeg endte med at køre 10 afdelinger af VM. Og jeg kunne have kørt 10 afdelinger, jeg endte med at blive skadet, ikke? Så desværre kom jeg kun til at køre 4-5 stykker, så det er sindssygt ærgerligt over i år, ikke? Fordi
det er jo ligesom en chance for at komme ud og køre en masse VM og få vist mig frem der, og ligesom virkelig give den en skalle. Så. Altså nu er der højst sandsynligt nogen, der ved noget om motocross-sporten, der kommer til at se det her program, men kunne du prøve at fortælle dem, som ikke ved noget om motocross, det her VM, det er jo ikke bare ligesom, man bare kører ud og kvaler, fordi man har lyst til at prøve at køre VM. Hvordan er det fungerer det her? Nej, men altså, man skal jo først have et licens, det tror jeg, det koster 6-7.000 for det koster, og så hver afdeling af VM, det er 1.000 €. Og så ligger det jo rundt omkring, har været i Holland eller Italien 2 gange, og Letland og Tyskland og Frankrig, whatever. Altså, så kører man rundt, og det koster jo mange penge. Det gør det sgu, ja, men ja, det koster mange penge, men det er fedt jo. Hvordan skal du vise dig frem? Altså, hvis du skal vise dig frem, så du ved, der er nogen, der måske vil kigge på dig og tage fat i dig. Hvad skal du så lave til VM? Bedre resultater, tror jeg, hvis det er. Jeg tror, det er omkring top 10, jeg skal op og ligge. Og ligge der stabilt, ikke? Og ja, det tror jeg. Altså, det er jo bare at vise sig mere frem og være der oftere, ikke? Fordi man kan jo godt komme til 1 eller 2 afdelinger og gøre det sindssygt godt, men så glemmer de ligesom en, så jeg tror, det er sådan ligesom min mulighed, det vil være der og være der flere gange, ikke? Og ligge helt op og ligge der stabilt. Så man gør dit navn kontinuerligt meget mere på den måde? Jo, ligesom, altså at ligge op med de der factory-kører og ligge og klemme sig ind imellem dem, det tror jeg, det får mange til at åbne øjnene. Men hvad er det helt præcis, der får det til det her? Fordi du siger, det er heller ikke altid, fordi det er sjovt at stoppe om morgenen og cykle på arbejde, cykle hjem og ud til dine forældre og skrue og så gå sent i seng. Hvad er det, du mærker, der gør, at det er det værd for dig? Fordi du er vel ikke der, hvor du ikke rigtig tænker over mere af det? Nej, altså det er bare sådan en følelse af, at jeg vil være bedre hele tiden og gøre mit bedste, ikke? Og jeg godt kan lide at presse mig selv, og ja, det ved jeg sgu ikke. Det er bare sådan, det er sådan lidt svært at sætte ord på, ikke? Fordi det er ikke sådan, fordi man tænker over det sådan virkelig tit, så jeg elsker det jo bare. Altså jeg kan godt lide at køre cross, og jeg vil gerne være den bedste, ikke? Ligesom mange andre ved, og det er jo derfor, man for mit vedkommende i hvert fald gør så meget for det. Er du god til at lære af dine fejl? Altså, der er de dage, hvor det hele bare glider, og det kører, og så er der bare de dage, hvor man bare bøvler, hvor, som du snakkede om i sand, man ikke lige får det drev i den, som man skal, og så videre. Bliver du klogere af de dårlige dage? Ja, og især, jeg synes egentlig rigtig meget, efter jeg kom på her. Nu kørte jeg også 3,5 sidste år, og det lærte jeg rigtig meget af til i år, hvor jeg ligesom har ændret mit mindset fuldstændig, når jeg kører DM'er. Så jeg går helt anderledes til det, og tænker anderledes, når bomben falder, end jeg gjorde sidste år, end jeg gør, når jeg kører 2,5. Og så også bare... Hvordan? Jamen, det vil jeg jo ikke røbe, hvis der er nogen konkurrenter, der sidder og ser det. Ja. Og så sidder du og blinker med venstre øje, der er væk fra kameraet, ja. Ej, men det gør jeg bare anderledes også. Men der er også nogle dage, der er det sgu svært, fordi der rammer man bare nogle dage, hvor det hele det bare klikker, ikke? Og hvor det føles som om alt det er bare 10 gange nemmere. Og så er det nogle gange svært at kigge tilbage og så lige finde ud af, hvad det egentlig var, der gjorde, at det hele det klikkede sådan. Så det kan man godt nogle af de dage, hvor man har mange problemer, og hvor det ikke lige spiller, så kan man godt lige tænke tilbage, hvad fanden var det, jeg gjorde den dag. Men, ja, for det virker lidt som om, at det der i hvert fald er vigtigt, det er, at man har et højt bundniveau i hvert fald, når det går dårligt et eller andet sted, ikke? Jo, helt sikkert. Og have noget at falde tilbage på, ikke? Og det kommer jo... Det falder også tilbage på, hvad man gør for altså arbejdet, før man kommer ud til løb, ikke? Og, fordi det betyder jo 90% af det, ikke? Og jo hårdere man har det i hverdagen, og når man er ude at træne, og ude på landevejen og cykle eller løbe, jo lettere har man til løbende. Sådan har jeg det. Altså man ved med fodboldspillere, for eksempel Superliga-fodboldspillere, for eksempel, de træner, og de restituerer, de er i koldbad, de er det ene og det andet. Det man skal tænke på, det er, du har for det første kørslen på motorcyklen, som er hård belastning for kroppen. Men så har du også noget træning ved siden af, så din krop rent fysisk kan være med. Og så skal der skrues i motorcyklen og så videre. Slapper du nogensinde af? Ja, når jeg får de der 6-7 timer søvn, 8 timer, slapper jeg. Ej, det gør jeg da. Altså, jeg har lært meget over årene med hvordan jeg skal træne, og hvornår jeg skal slappe af.
Og det betyder sindssygt meget, og der er mange dage, hvor jeg har lyst til at tage ud og træne, men hvor jeg kan mærke, okay, i dag der er det sgu nok bedst, jeg bare tager hjem på arbejde og ligger mig på sofaen og ser lidt Netflix, eller hvad fanden jeg nu kan finde på. Og det betyder også, det kan jeg tydeligt mærke også efter, når man har været i gang i en lang sæson, ikke, at det gør sgu ikke noget at tage de der dage, eller en weekend. Nu havde jeg for eksempel weekend, mig og min kæreste, vi tog op til Vesterhavet, og jeg slet ikke kørt cross, og jeg slet ikke trænet. Vi tog bare ud og cykle en stille og rolig tur sammen, ikke? Og bare få hjernen, hovedet et andet sted hen, og man ligesom får det hele friske op igen. Det betyder også meget. Men altså nu med henblik på din kæreste, nu kan man også godt se, altså hun går all in på det her. Altså det handler om Glenn, det her. Så det er vel også vigtigt at give hende nogle weekender, hvor det handler lidt om hende, ikke? Jo, helt sikkert. Hun er fandme god. Hende har jeg fået lært godt op, hvis man kan sige det sådan. Hun kan meget og hjælper også meget til at vaske cykel og gøre cykel klar, når vi er ude til træning. Hun er med, så gør hun klar mellem træningerne, ikke? Så jeg bare kan fokusere på at træne. Så hun er sgu en stor hjælp også. Det her med alt det, du har lært, når man tænker på i en lang crosskarriere, det er jo alt fra at skrue motorcykel til at tænke selv, til at finde rundt på de europæiske baner, søge spons og så videre. Hvis vi snakker om, at du på et tidspunkt begynder at køre cross bare for hyggens skyld, hvad så med i din civile karriere? Hvad kunne du godt tænke dig at arbejde med i fremtiden? Det ved jeg sgu ikke. Altså, det bliver jo ikke bare sådan 7-4 kedeligt job. Det virker det ikke til at... Det ved jeg sgu ikke. Det kunne da også sagtens være, hvis jeg finder noget, der er interessant, ikke? Og uddanner mig som, eller whatever. Men jeg ved det ikke. Så langt... Jo, jeg tænker lidt over det, men ikke sådan fuldt ud. Jeg har et fint job der, hvor jeg er nu, ikke? Og kan få fri til noget cross, og hvad jeg har behov for. Og det er ikke mega fysisk, som også betyder meget for mig. Så jeg ved det ikke. Jeg kan også godt lide at træne og tænke lidt og begynde også at gøre det lidt mere, og måske også lidt mere til næste år, og lave lidt træningsskole og træningsdag hister her, ikke? Så og lære lidt fra mig. Det kan jeg også godt lide. Man bliver også nogle gange lidt klogere på nogle ting, når man skal genfortælle det over for andre, at de skal gøre nogle ting, ikke? Jo, fordi jeg har også, altså nu her en torsdag var heroppe og træne til noget klubtræning, ikke? Og jeg ved, man går ned, og man har det i hovedet, man ved lige, hvad man vil sige, og hvordan man selv gør det. Men når man skal formulere det, så er det sgu nogle gange svært at formulere, hvad man selv gør, og hvordan man vil have, at de andre skal gøre det, ikke? Så det får egentlig også en selv til at tænke over det, og jeg kan huske en dag, jeg var på træne, da jeg kørte hjem, der sad jeg også og tænkte over, hvordan skal jeg lige formulere det her, og hvordan skal jeg forklare det her, og fordi det er jo nemmest at få det, man skal jo kunne forklare det på en måde, så alle kan forstå det. Sådan det er lidt pædagogisk. Ja, lige præcis. Ja. Og det er lidt svært at stå og sige til nogen på et langt lavere niveau end en selv, det der, jamen du skal bare springe over. Ja, det er jo bare lige... der er også noget, der hedder mod, kan man sige, et eller andet sted, ikke? Lige præcis. Ja. Altså 23 år, vi er også enige om det, så det sidste år, hvor du kan køre VM MX2. Så man kan sige, det ligger jo til højre ben. Hvis du fortsætter din karriere, så skal du rykke et trin op. Ja. Ellers så er det i hvert fald ikke VM, der er drømmen. VM MX1, er det lige så lade sig gøre lidt, som det har været med MX2 og komme ud og køre nogle afdelinger? Ja, det tænker jeg. Altså hvis jeg kan finde nogle sponsorer, der vil hjælpe til det, ikke, så er det da. Men jeg har også begyndt lidt at kigge måske nogle andre veje, ikke, og finde måske nogle andre serier, jeg kan køre, hvor det giver lidt mere mening for mig, og hvor det ikke er så stor en udgift, hvor jeg måske også kan få lidt mere hjælp igennem team, sponsorer, ikke, og plus måske det lige er knap så hårdt og knap så mange kilometer bag roret hver år. Snakker vi lidt Skandinavien, du kigger lidt efter? Eller ja, det gør jeg da. Altså, jeg har det tænkt lidt på DM og svensk mesterskab, og det er også det, jeg arbejder på lige nu, og håber på, at det snart er på plads, så jeg kan fortælle, hvad planerne er til næste år. Altså jeg ved i hvert fald, Randers Motorsport har jo haft møde blandt andet med ADAC om at køre en ADAC-afdeling. Man kan sige, at ADAC, det er jo næsten sammenligneligt med EM, er det ikke det? Det var det i hvert fald, dengang jeg kørte. Det er rigtig højt niveau, og det er det både i 85-klassen og i 125 og 2,5 og MX1. Så det er rigtig højt niveau, og de kører hurtigt alle sammen. Din krop nu efter sådan flere år, hvordan har den det? Den har det fint. Jeg drøjer lidt med ryggen, det er vist det, og så har jeg min skulder, jeg slog her i sommer, drøjer lidt med stadigvæk, når jeg kører,
ja, den kommer så nok over vinteren, og ellers så har man jo lidt skavanker her og der, ikke på nogle steder, hvor man lige kan mærke, der skal man nok ikke lige ud i den stilling, men må ikke mange andre, der også har det sådan, bare ved at sidde bag et skrivebord. Du kan mærke, at du lever, når du vågner om morgenen? Ja, det kan jeg fandme. Ja. Hvor mange år bliver du ved med det her? Det ved jeg ikke. Jeg har ikke sådan tænkt over, hvornår jeg skulle stoppe, så til jeg ikke kan komme op på den eller ud på banen. Jeg ved det ikke. Men i hvert fald på højt niveau, der bliver du ved, så længe det selvfølgelig giver mening. Men ja, som du også siger, du vil blive ved også med at køre lidt hobby og for sjov og så videre, fordi det er sjovt at køre motorcyklen. Lige præcis. Det var lige det, jeg skulle sige. Altså, jeg bliver der ved på det niveau her, så længe at det er sjovt, og det er noget, jeg kan lide. Og når til den tid det ikke er det, så må jeg jo finde ud af, hvordan jeg gør det sjovt, og om det er at gøre det på en anden måde, så er det jo sådan, det skal være. Altså nu kan vi jo se her, at der er gang i Ryttergården her bagved os, ikke? Sådan en torsdag aften. Og det liv, der er her, kan jo også et eller andet, fordi udover det er dine kammerater, så er det jo også netværk, hvis man skal bruge nogle ting, ikke? Jo. Altså der er simpelthen så mange mennesker, og så mange forskellige typer mennesker, ikke? Og det er jo det, der er fedt, altså alle er velkommen på sådan en crossbane, og man snakker med alle, altså. Ja, der er der så mange forskellige, der kommer over og snakker til mig sådan en dag som i dag, eller en anden dag, eller til løb, og det er jo sjovt, altså. Det kan jeg godt lide. Og så i dag så klokken 19, der er der møde med Old Boys'eren, og der skal de have stikflæsk med persillesovs. Og persillesovsen er lavet med fløde, altså. What's not to like, ikke? Det var derfor, vi skulle snakke i dag her. Ja, det var lige præcis derfor. Men nu snakker du, for at skynde os lige at skifte emne. Når vi nu snakker om det her med en 3,5 eller en 4,5. 3,5 giver mening, når du har kørt på VM MX2. Så skal du have noget med nogle omdrejninger i, så der ikke er den store omskiftning. Er det 4,5, vi snakker næste år, hvis du begynder at tænke lidt over det, Glenn? Jamen, jeg har tænkt meget over det, og det har jeg sgu egentlig længe nu. Jeg ved det ikke. Jeg skal ud og have det testet her efter weekenden, når jeg kører DM. Så skal jeg ud og teste en dag, hvor jeg har begge cykler og kan springe frem og tilbage på dem. Fordi der er nogle tidspunkter, hvor jeg tænker, at det kunne sgu være lækkert med en 4,5, og andre tidspunkter, hvor jeg er rigtig glad for 3,5'eren. Så det er en god dags test med det, ikke? Og så kan jeg tage en beslutning derfra. Skal det være enten eller? Ja, det er det. Det er helt klart nemmest at sige, det er den her maskine, vi kører på, og den får vi sat ordentligt op til mig, og så er det det. Det er to forskellige, og man skal have forskellige reservedele til begge cykler, og det gør bare det hele lidt mere besværligt. Så. Nogle gange så skal man ikke regne efter, fordi så bliver man sådan lidt træt af, men har du sådan et overslag på, hvad du bruger på sådan en sæson her, hvis du nu ikke var blevet skadet og havde kørt de 2 VM'er, du skulle have kørt efterfølgende? Altså, hvad lægger du i det her? Altså, jeg lægger alt det, jeg tjener, når jeg betaler husleje og mad. Så lægger jeg alt det til cross, og så har jeg jo en masse dejlige, gode sponsorer, og deres penge de bliver også brugt på cross, og så ryger der også ind imellem lidt ekstra på kontoen, så den er rød, men det snakker vi ikke for meget om. Men som det lyder til lige nu, så bliver det en DM. Som det lyder lige nu til, så bliver det i hvert fald en DM-sæson næste år, hvor du kommer til at køre alle DM'erne. Ja, det er planen. Det kunne være fedt. Og jeg er lidt træt af min anden plads sidste år. Det var sgu lidt min egen skyld at ikke få kørt mig ordentligt ind på 3,5'eren, og det kan vi jo se lidt til i år, ikke? Det har jeg fået ændret, og det kører, så jeg håber på et DM næste år, hvis det bliver fuld sæson. Skal vi lade det være ordet så til sidst her? Det synes jeg. Så skal vi ind og have stegt flæsk og persillesovs, ikke? Uha.